Og så har vi fanget talentudvikler i Danmarks Svømmeunion. Michael, 2 afsnit og en sikkert førsteplads til Danmark. Hvordan har du oplevet stævnet foreløbig? Meget positivt, absolut. Der er stadigvæk et stykke vej at gå for nogle af dem, men kernen løfter deres opgave rigtig flot. Der var nogle af dem, der nok lugtede lidt af brændt gummi her i eftermiddag eller aften. Hvordan oplever du for eksempel en skåningsindsats? Skåning synes jeg leverer absolut, hvad man kan forvente af skåning. Og det er rigtigt, der er nogle af dem, der har lidt mange løb, og det kan man godt se på deres præstationer hen mod slutningen. Vi talte også om før, at der nok er måske sådan et efterslæb efter DMK, og vi nok på nogle af dem kan mærke, at de har lidt svært ved at sætte personlige rekorder. Har du nogle overvejelser i den retning, hvad vi gør ved det? Nej, ikke lige umiddelbart. Det er nok lidt for tidligt at begynde at barsle med tanker omkring det, men jeg vil give dig fuldstændig ret. Vi har nogle tanker at gøre os der, ja. Så har jeg hørt fra pålidelig kilde, at du er jo meget til hård rock. Så hvordan har du med de her indmarchmelodier fra Rammstein og Metallica? Dem har jeg det helt perfekt med. Det har jeg virkelig. Tak, Michael. Tak.